God eftermiddag, så klokken 5. Jeg vil ikke også sætte nogen suspense. Der er reklamer nu. Så der er varm, irriterende varmt igen. Før de spiser der 28-30 grader hele tiden. Nej, mellem 25 og 30, det er kun 28. Jeg har 50% overvægtet. Så jeg har ikke brug for, at der er 28 grader varme. Så jeg ligger ved at falde i søvn, det bruger noget varme. Så jeg tænkte på lige at lave en kirke. Jeg har vasket op. Klar til at lave chili con carne. Jeg har fået hikke der nu, jeg har købt lidt slik. Så vi kan også spise lidt slik. Det er hverdag. Det er sådan små nogle flytter. Det er 16 kroner i dag. Man kan godt købe små minipose. Og for 16 kroner 80. Der er heller ikke så meget. Det skal heller ikke være. Det er bare en lidt god ting i. Jeg starter lidt. Nu vil vi blande dem. Den anden må hen. Nu vil vi blande resten. Og lidt fra i går. Vi starter med det her.